Men... Nej, lad være med at slå mig. Jeg har jeg er ikke bolden. Come on, ginger, ikke også? Det er sådan en fæsen form for orange. Ja, come on. Seriøst, rød er overhovedet ikke bedre end blå, vel? Nej. Hvordan har din med dag så været det dag, Mr. Lee? Action! Han blev skudt. Altid drama! Han blev skudt. Hvem er jeg? Har du købt aktier, eller hvad siger du? Han sagde altid drama. Kan du forstå mit sprog, eller hvad? Ja, selvfølgelig kan du det. Og hvorpå du provokerer mig? Du sagde det. Nej, sgu da. Du sagde aktier. Jeg siger action! Nå, action. Action. Ja, action. Ja, det var også det. Det var sgu da det, jeg mente. Forstår du ikke mit sprog nu? Nej, jeg tror, det kommer fra Polen eller sådan noget. Hallo, skulle du ikke kigge på mine fingre på et eller andet tidspunkt? Kan du måske lige give mig sådan en cigar der? Jeg spørger, om du ville kigge på mine fingre på et eller andet tidspunkt. Nej, ikke. Ja, du ret, ja. Det skal vi kigge på, ja. Jeg skal også have sådan en sej cigar der. Det var... Tænker du, at det kunne være en god idé på et eller andet tidspunkt? Sådan noget lige forladet. Ja, kan du lige modusere mig? Jeg kommer lige, jeg skal lige nå. Så for satan. Ja, så får jeg også en sej cigar. Yeah. Jeg stadig lige lanes. Skal du stille noget? Nej, nogen der vil have piller. Jeg har voldt mange piller på, men jeg har sådan... Ja, ja, ja. Jeg har 14 piller. Ja, bare giv mig 10. Jeg kan godt tog på mig. Sådan kan du Piller. Hvorfor har jeg sådan... Hvorfor har jeg en pind i hånden? Du har ingen pind i hånden. Åh, det har du faktisk. Nå, man. It's gonna stick in your hand. Are you... Nå, det er sgu da min ene finger, der blev byttet ud med den. Ja. Ej, jeg kan stadig... Jeg føler lidt, når jeg bevæger mine fingre, ikke? Og så prøver lidt, vi lige igen. Jeg kan mærke de der... Hvad hedder det? Jeg føler lidt, at jeg kan mærke de der tråd... Har I set min nye cigar, jeg lige har stjålet for lægen? Det er virkelig ulæg. Han havde en cigar i lommen, så tog jeg. Seriøst, det er som om de sådan... Er inde i min hånd og bare skærer, fordi der er nervesystemet der. Isabella. Nej, ikke Isabella, Jasmin. Hvad? Banke, banke på. Hvem der? Hvem spurgte? Hvem spurgte? Nå, den forstår du ikke. It was a bad one. It was really bad. Okay. Bad. Jeg kan ikke engang huske det. Banke, banke på. Nej, jeg sagde, den skulle da forkert. Knock-knock. Hvad fanden betyder knock-knock? Jeg skulle sige, who's that? Nej, det mener du ikke. Knock-knock. Who's that? The interrupting cow. Hvad betyder det? Jeg er ikke så god til det. Skulle du sige, the interrupting cow? Ja, det der fisk. Moo! Kæft, jeg er en ko eller sådan noget. Nej, det er altså bare til at stedet ligger lige på en joke. Ja, for helvede. Det skulle da... Jeg fandt den til jorden. Ja, det skulle da klart, når man får 0-2 i fucking engelsk, ikke? Hvad er der sgu da ikke, det der... Hvad var det, du hed? Jeg hedder Karl Gullerød. Er du sådan helt legit? Jeg er Gullerød. Hvad er der med mig? Det er altså lidt... Jeg går lige lidt herover, Isabella. Du redder mig lige i det her tilfælde. Mate! Jeg forstår da godt danske jokes, men jeg forstår ikke din lille joke der. Hvad var det egentlig, hun sagde? Hvor gammel er du, Palle? Palle 10 år? Har du kæft? Jeg er overhovedet ikke 10 år, mand. Palle P. Palle. Hey, Palle! Det bliver altså for kæft, når du griner din egen joke. Palle er det egentlig bare. Nej, Isabella, hun griner også. Åh, oh. Palle, stop. Det betaler jeg. Det er jeg, der undrer mig nu. Palle, take it seriously, mand. Prøv lige, læg mig til den bro, der er derovre. Nej, giv mig... Nej, du kan mig slå. Du slår mig. Palle? Jeg har ikke slået dig. He's weird. I do not get him. He's very weird. He's very, very weird. Nu går jeg over til broen, okay? Den der kommer Palle til at betale en regning for. Ja, du skal ikke se mig nogen regning. Jo, vi ringer lige til en mekaniker. Den koster mindst 2.000, den der. Hahaha, hvor ved du det fra? Du har købt. Jeg har ikke...
rigtig meget benzin på, synes jeg. Giv mig lige for helvede. Men ja, det var ikke med vilje. Det virker altså sådan lidt tom på benzin, det her. Det virker sådan lidt tom. Vil du ikke sige det fair, at han betaler for nu, en... Læg mærke til broen nu! Ja. Hallo, må I gerne svare mig? må I gerne svare mig? Jeg skal lige, jeg rejser den lige og tjekke, om der er sket noget. Ellers ringer jeg til mekaniker og så. Den har i hvert fald fået pariser, det så jeg. Ja, så... Hallo, læg mærke til broen. Hvad mener du? Nå, det er været Benjamin, kan jeg kende. Ja. Hvem er dig? Hvem er du? Det er mig på Russohu. Som er Palle. Du må være Isabella, ikke? Jeg er Isabella. Ja. Det er Isabel. Nej, jeg hedder ikke Isabella, jeg hedder Isabella. Ja, Isabella. Ja, Isabella eller Isabella? Nu bliver jeg forvirret. Jeg hedder Isabella. Okay, med A. Ja, okay. Jeg fejler bare at blive kaldt for Bella. Ja, okay. Der er sgu da ingen af os, der kalder det Bella. Hvad så? Hvad laver nej, I så du her? Du gør ikke, men andre gør. Hvad? Jeg gør for sikkert. Hvad laver I så her, Toth? Jeg prøvede bare at købe penge, men jeg mistede nøglerne, så... Fik lige hjernefrys. Ja, okay. Hvor er der flere folk i byen, ved du, end andre, eller? Nej, nej, det ikke. Nej, jeg ved det sgu. Vi venter selv lidt flere fra vores bande, men det er lidt ligesom om, de ikke gider. Ja, det er også tre de sidste par dage, har der kun været her. Faktisk. Ja, okay. De sidste så. Mange dage, faktisk. Ja. Altså, jeg ved, at Jasmin rendte op til lægen. Men jeg i søndags, der var Dexter her. Og så har du først lige en duf været her for noget tid siden, men han kørte igen, og så ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor alle andre er. Nope. Men jeg ved, har været her i midtbyen. Lægen har også næsten i varmen, han kørte. Ja. Men jeg ved, i søndags var Dexter her. Ja, det var ikke ret lang tid, han var her. Nej, der var... Jo, lidt tid var han med, sammen med, hvor jeg også var der. Om aftenen. Der kom Jasmin. Ja, det ved jeg så ikke noget om. Nå, okay. What up, homie? Hvad er det? Hvad så, hvordan går det med dig? Går meget fint. Ja. Hvad med dig? Og jeg har lige været ude og jeg arbejder lidt i dag. Jeg tænkte, at det var på tide, jeg lige satte det, så jeg kunne få lavet nogle penge. Det lå som en god idé. Ja, jeg har 190.000 stående på banken, så det er fordi, jeg har kassen på. Jeg har lidt kan man ikke lige frem at sige? Jamen altså, det er jo ikke fordi, jeg ikke har lavet penge, for jeg har jo lavet penge. Jeg har bare givet dem igen, ikke? Ja, jeg har lidt fri her for tiden. Ja, det kan man godt gøre. Ja, jeg mangler ikke. Så meget sådan, kan man sige. Jeg ved ikke. Så længe jeg også bliver gjort noget, når det er nødvendigt, ikke? Det er præcis. Ej, jeg vil lige op på... Nu kunne jeg give slip på den pind der. Jeg vil lige op på hospitalet, fordi jeg blev banket ned i en motorcykel. Okay, det var ikke noget, som jeg skulle have det. Den smarte, den forsvandt rimelig godt i det andet. Ja, den smagte ikke så godt, lige præcis den der. Nej, lige præcis den der, den var ikke så god. Den var lidt vugt, måske. Havde den været nogle steder, hvor den ikke skulle være? Der har du lavet med den der? Nej, det er det, jeg ikke engang ved. Jeg kan lige, du spørger. Ej, nej, den der. Boy, hvor den lede. Ej, fordi, det er sgu da bare fordi, det har regnet. Hvad tror du selv? Det er ikke sådan, at være, tror du. Du er altså lidt pervers, du er. You got no idea, man. You got no idea. Ej, det gør jeg sgu ikke. Jeg tror også, at det er fint nok, så havde du skudt af det maskine i morgen væk.
Lidt ligesom jeg gør nogle gange. Jeg så skal prøve at høre min egen veninde, sådan en anden veninde, jeg har, ikke? Hun er fuldstændig sådan innocent, og ja, du ved, sådan... Palle? Kender ikke noget til noget, som jeg skal være, så da jeg ikke engang kan snakke om det, så begynder hun bare at stå og råbe og skrige og sådan noget. Benjamin! Nå, okay, der var du der. Men kan du stadig se, de der ridser, der er lige der på min motorcykel? Ja, dem du har lavet. Det er ham, der har lavet dem. Han har kørt over dem. Ja, netop, så det var Palle. Det er Palle, ikke? Det var motorcykel. Skal vi lave en reparation, eller hvad det er her? Det er Benjamin, der ikke er så god til at køre. Nej, det er Palle, der kørte over den. Nå ja, du er mekaniker, ja. Ja, det er jeg. Ja, ja, og jeg synes lige, du skulle betale lidt den her gang, Palle. Hvad siger du? Hvis det er hans... Jeg har en motorcykel, jeg bruger for at få tunet ved til. Nå, ja, ja. Du siger bare til. Ja, hvis du tror lige, jeg skal lave nogle penge først, så er jeg lige begyndt. Men jamen... hvis du fikser den der, så min mor, hun ringer, kan jeg høre. Ja, helt klart. Hej mor. Ja, goddag. Ja. Det skal han jo sige. Nå, for helvede. Ja, ja. Du kan bare sende regningen til Benjamin. Jeg betaler den senere, Benjamin. Nej. Nå, okay. Ja, ja. Det er klart jo. Ja, men jeg kommer også snart til familiefrokost jo. Ja, ja. Det selvfølgelig gør det. Ja, jeg ringer lige op. Jeg har lige en lidt dårlig forbindelse, ikke? Det er klart, Palle. Det kan sgu godt være træls at høre på en gang imellem. Hvad siger du klart til? Så skal da min mor der ringe. Det kan jeg da ikke noget. Det vil jeg også sige, hvis jeg var dig. Uha. Ja, det er sgu da derfor, jeg siger det for helvede. Men du er ikke mig. Nej, det er jeg glad for. Det ville nok også være lidt ægget, hvis det var, ikke? Jo, lige præcis. Det er derfor, jeg siger, at jeg er glad for det. Benjamin, du ved ikke, hvorfor du sagde det. Det gør jeg da. Benjamin, du ved ikke noget, som jeg sagde. Nej. Nå, jeg kommer lige tilbage om 2 sekunder. Det gør vi enige, Jasmin. Hvad? Det gør vi enige på det punkt. Ja, vi er så enige, altså. Det er ikke slet ikke, fordi jeg bare vil ignorere dig, fordi jeg kan. Ja, så får jeg sgu da hovedet der i maven. Ja. Det ville se mærkeligt ud. Det ville rigtig mærkeligt. Ja, prøv at tage ikke, hvis jeg gik rundt uden hals, det ville fandme altså. Så er der jo ikke nogen, der vil kigge på mig. Nej. Så kan han putte dig en psykiatrist også, så det er lidt mere normal. Hvad siger han? Hvad siger du? Det ved jeg faktisk ikke. Ikke lige der. Nej, det er... Det er normalt. Det er fordi, når vi går her træls mere tæt på kroppen, så det kan være, at folk gerne vil tage imod ham i psykiatrien. Ja, prøv lige ved, jeg skal lige tænde for høreapparatet. Det kan være, det ikke hjælp. Ja. Så, hvad siger du, John? Ikke noget. Okay. Og så havde jeg da håbet, det ikke var noget spændende, du skulle se. Nej! Hva? Hvor du bare tænker så? John, hvad fanden er det for en parkering, du har lavet i min bil? Hold da kæft, din idiot. Prøv at kigge med min bil, og den er helt barste. Jeg kunne ikke Audi. Ja, jeg kan ikke Audi. Den har jeg lige parkeret. Det er godt, den har flot parkering. Så! Bæh! Kæft, din idiot. Ja, sådan kan man også. Ja, så slår de hinanden. Nå, hvor fedt, man. Du har skræmt dem. Nej, det var ikke mig. Okay. That's not me. For helvede. Jeg var skyldig. Wooden schools. Vi alle har samme hårfarve. Eller de samme, hvad de her frisurer. Ej, han ser da lidt længere. Ja, mit? Ja. Og dig, os! Altså? Det er samme os! Firesoro! Undskyld, at I ramte dig. Det var mere, jeg vil gerne lige kigge. Ja. Kender du for øvrigt... Kender I noget til noget DNA-forskning? Du spørger rigtig om det spørgsmål? Ej, kom altså, on, jeg synes, man. Jeg synes jo, han ligner mig rimelig meget. Nå ja, vi kan lade en DNA-test. Det vil du gerne? Det kunne da være meget sjovt at finde ud af. Altså, seriøst, prøv lige at kigge på os.
Ligner vi ikke hinanden, eller hvad? Jo, du er så rolig, du ser lidt mere gammel ud, mand. Han siger mere rolig. Nå, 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 nå. Jeg driller dig, min ven. Jo, I ligner mig hinanden. Det går ikke. Men den anden, han tukker lidt mere med munden end dig. Ej, jeg synes, I ligner hinanden, Johnny. Er I i familie sammen, eller hos ordene, eller hvad I tænker? Nø, det er ikke, hvad vi ved af. Nej. Vi hedder også noget helt forskelligt. Oh. Måske, Janne, vi kan godt finde ud af en DNA-test, måske. Så forlige det, det kan vi godt arrangere, det skal du tænke på. Okay. Færdig. Jeg tror, han har slået hovedet i er det, var det DNA nok? Ej, det var lige... Undskyld, Johnny! Johnny, du får lige en pil her. Jeg tror, jeg har det her... Hallo, du ramte sgu også mig? Ja, det ved jeg. Ja, du får sin pil, altså. Hold da kæft. Det er fordi, jeg ramte... det var der var en insekt. Insekt. En vips. Det følte bare, at jeg tror faktisk, jeg er allergisk overfor dem. Lige præcis. Det passer perfekt. Jeg rammer lige dem. Ja. Så skal jeg bare tage æde den her, eller hvad? Ja, skal man skal man tygge på dem, eller bare snude dem? Du skal tygge! Skal man tygge den? Det lyder støvet. Må man gerne tage vand til dem? Du kan også tygge, du kan også tygge på det, mand. Det er op til dig, du var med, mand. Men undskyld, jeg ramte jer, mand. Normalt, jeg er paranoia for vips. Vi ligner da ikke vipser. De giver også nogle forfærdelige stik. Ja. Alt efter hvor man bliver ramt, mand, så hæver det jo for vildt op. Det må du undskylde, Johnny. Johnny. Det er okay. Det må du undskylde. Altså, så folk... ligesom jeg prøver at redde folk, når de døde, så vil jeg også gerne redde folk, de bliver strukket af en vips. Du kan godt se, de flyver rundt op i himlen hele tiden. Ja, det må være solen. Ja. Man er undskyld. Men sådan en DNA-test, er det noget, vi kan bestille tid til på et tidspunkt? Ja. Ja, de skal lige fra Rusland af og hertil. Ja, de skal lige bestille, ja. Så må I sige til. Det kunne være meget spændende at få, hvis man kan det. Jeg har selv sådan tænkt lidt over det. Ja, ja, man, det er, vi skal nok lige arrangere det her, just. Med giraf, ja? Ja. Ja. Ja, men ja. Jeg vil lige kåbe hospitalet, og så vil jeg... Ja. Ja. Så, ja. Kan I have det godt alle sammen? Ja, tak. God og mod, ja. Ja. Hej. Det hedder Blært, ikke Blåant. Ja, Blært. Ciao, Tjersko. Farvel, Blært. Og viskeleder. Ja, og det hele. Yes. Hvem er den anden bil? Den er jo meget... Hvordan har du fået kort her? Men jeg skal sige, så har jeg vist ikke noget. Hvordan den, har du taget det fra en hævautomat, ligesom fra Rusland, eller var din idiot? Ja. Det er jo sådan noget med, at den skal i D. Hvad fanden? Det er det, der er galt her. Er det automatgear, eller hvad? Så skal den vist i D. Det er fordi, der står 1, 2 og 3, så jeg bare brugt det. Nå, nej, det er så du selv... Det er... Så satte jeg en alfa-race. Ja, det er bare gear. Du er ligesom en kvinde, der tror... Undskyld, Isabella, men... Jeg står for... Isabella, jeg mener det til dig, men du er ligesom en kvinde, der tror, det er ras. Jeg er sgu ret sikker på, at jeg står for reverse, altså baglæns. Jeg generaliserer dig ikke, Isabella. Det er ikke dig. Det er ikke dig. Ja, ja. Det gik jo kraftigt. Så skal jeg lige dreje også, ikke? Ja, det var lidt tæt nok. Jørgen, skulle vi ikke videre? Okay, det går godt det her. Sådan jeg tror ikke, jeg gider at vente mere. Jamen, jeg har da ikke helt dagen. Der er det rigtigt nok. Det er så en anden side scene. Spæl dig på, Jørgen. Din dog kører sammen. Ja. Fair nok. Det så meget spændende ud, det der. Sorry. Jeg får altså spat af dem, der er helt til at gå ind foran en. Ja. Nå, jeg tror sgu, jeg vil smutte i seng nu. Det er også. Snart i seng. Åh,
Og det er så lidt fedt, det der. Du skal... Du skal hoppe. Du moonwalker. Det er i hvert fald federe, end når man skal tage en radio op, ikke så? Jeg tror, at du skal hoppe. Hvad laver han det? Johnny? Du skal hoppe, eller moonwalker du? Oh, I'm sorry. Hvad fanden laver han nu? Jeg tror, han er blevet glad for det. Hvad fanden laver han? Johnny vil lave. Hvad går det ud på? Er jeg okay? Om vi er okay, nu er det dig der. Moonwalket. Eller hvad du lavede. Lejte du Michael Jackson i et øjeblik? Ja. Det lignede ellers pænt meget. Det var noget med fliserne. Okay, for okay, fliserne. Godt så. Jeg er ikke på munden. Nej, jeg sagde ikke det. Månen. Godt så. Okay. Moonwalking. Jeg sagde, du moonwalkede, ikke? Ja, jeg er ikke på månen. Det er... Åh, oh, Gud. Det er meget noget med flisen at gøre. Overhovedet. Altså, hvad fanden sker der, siden alle kommer løbende? Han glider bare hen af fliserne. Mhm. Fanden ikke. Hvad? Du glider hen af fliserne. Du igen. Eller du gjorde. Åh nej, du er ikke på månen.